before you just know you would. Hunden ud i hul. Ja, skal du putte græs ned i hullet? Hun skal ligge ned og grave. Ja, det kan hun. Du er en spalier. Altså, det er jo så lige før, man skulle tro, at hun tror, at der er noget dernede, ikke? Jo. Du kan da ikke ligge ned og grave. Det er godt for musklerne, det der. Ja. Ja, ja, og kløerne. Du er en rigtig skuldhul. En dovenhul. Og så lige om lidt, så skal jeg mig bare have. Hun skifter pole foran i hinanden. Ja. Du er nødt til, når det er så smalt. Nå ja. Nu får hele hovedet ned i. Ja, jeg vil lige få udvidet den der op. Lad være at bruge munden til det, ikke også? Altså, det er ikke mange hunde, der ligger ned og graver, det er, ikke? Nej. Ja, vi tager lige... Kom vi lige op her. Ej, du tager den ikke op med munden, så bærer du det ind, det ved jeg. Hvad fandt du der? Ej, det er vist bare jord. Jeg skal lige holde øje med, at hun ikke graver ind og under de ting op. Har du munden fuld af jord nu? Ikke så langt bagud, du, så fremmer du mor. Hvor du er. Åh, hun hygger lige. Ja, så skal det plukkes af det hele. Nej. Emma. Emma. Emma, tis stille. Du skal ikke skygge på det. Så kommer Vera, så er det jo... Åh, Emma, du er så dum. Ja, jeg går ind og graver igen. Ja, jeg går bare hen i mit hul, når jeg tager min gris.